Hej og velkommen igen. I dag kommer der en pakke til mig i dag, og jeg glæder mig helt vildt til den. Den skulle komme i dag. Jeg ved ikke om de overholder det, eller det første er i aften. Men jeg glæder mig. Jeg har bestilt det til næsten mange, mange penge. Og ja, det er når man er en lille nørd, og man kan næsten regne ud, hvad jeg er nørd og bestilt hjem. Jeg håber... Kom lige nu. Ja, noget jeg kan sige færdig. Jeg fik pakken. Og hold op. Lige hvor jeg skulle lave en video. Åh, jeg er ikke så glad for det der. Men lad os gå i gang. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil filme det, for jeg har ikke sådan et ekstra bord, hvor jeg kan filme det længere. Men jeg finder lige ud af, hvordan jeg gør. Så lad os komme i gang. Som I kan se, her er pakken. Og I ved nok, hvor jeg hedder, og I ved nok ikke, hvad min adresse er, men det ved I så lidt nu. Så lad os åbne. Fuck, jeg glæder mig helt vildt. Jeg har købt mere end én ting. Jeg skal lige hente en saks eller en hoppekniv eller andet. Det er altid sjovt. Hver gang jeg laver sådan nogle videoer, så glemmer jeg altid saksen. Sådan noget skal man gøre inden. Man skal allerede forberede sig på at hente de ting, inden man går i gang med videoen. Så. Det var fesen. Oh my fucking god. Og jeg købte det inde på cdon.com. Tak skal I have. Oh my fucking god. Jeg købte 3 film. Og lidt ekstra. Jeg købte Jumanji. Den originale, eller i hvert fald den fra 1995. Rigtig god film. Så købte jeg Satura. Faktisk også, det er en samme univers, men det har jeg lige fundet ud af, at det faktisk er under samme univers. Så Satura har jeg købt. Universal Edition. Så købte jeg Steelbook med Jumanji. Welcome to the Jungle. Så fedt nok. Og det glæder mig faktisk til at se igen. Men hovedpunkten kommer også. Jeg har også Jumanji The Next Level. Jeg synes, det var pissehamrende god. Så lad os gå i gang med det, jeg virkelig ser frem til. Bam, bam, na da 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 da. Wow, det er Skywalker Saga. 8, eller 9 film collection, 8 med, hvad står der, med den komplet set, med første gang inkluderet 27 disk, og inklusiv brev fra Mark Hamilton. Oh my god, se bagfra. Jeg er en stor Star Wars nørd, og jeg har allerede filmet i forvejen, men jeg tænkte, ved du hvad, hvis man er en samler, så skal man sgu have collection her. Wow, jeg håber I kan se det. Rigtig fed. Oh. Siden ser sort ud. Bager ser sort ud. Og der står der alle de der forskellige film der på. Men lad os åbne. Og håbe på at jeg ikke ødelægger æsken særlig meget. I.
Der findes ikke særlig mange versioner af dem her. Jeg tror, de har kun et begrænset antal af dem. Og det med, ja, hvad jeg har set på YouTube, det er faktisk Mark Hamilton, der har skrevet alle de her hans autograf på. Og det er ikke noget, der er kopieret eller noget som helst. Og så åbner han, åh, se her, skal de se Dødstjernen. Og så noget glossy Star Wars logo med, wow, sort. Og så åbner man sådan her. Er det ikke fedt? Ej, man kan jo åbne mere, men jeg tror, jeg skal lægge den ned, for ellers så vælger det hele ud. Eller hvad? Eller er det bare mig? Ej, det tager lige et stykke tid, det her. Sådan. Og så hiver man her. Er det smart? Så er det sådan, for at man hiver, når man skal se her. Oh my fucking sørme god, undskyld jeg banner. Jeg ved ikke om hvor godt det ser ud, men Star Wars er ikke. Lucasfilm. Der skulle også være Disney, men det ved jeg så ikke. Jeg lægger den sådan her, fordi så kan I bedre se det. Jo, det er printet, tror jeg. Men det er sådan noget gennemsigtigt. Noget, hvor han har skrevet hans egen autograf. Og hvad jeg har set, Comparing, der har købt to, autograferne er ikke helt det samme. Så han har gjort det i hånden. Så her er hans, hvad han har skrevet om os, og hvorfor vi har købt den, og sådan ting. Så ligger lige her. Så står der Star Wars. Ja. Og her. Wow. Det er Naboo Starfighter. Og hernede står der The Phantom Menace, den usynlige fjende. Naboo Starfighter, som har lavet artet. Det er Doc Chiang. Og her kan man se Blu-ray. Og jeg tror også, det er Ultra HD. Jeg er ikke så glad for de der sleeves der, de slitter på jeg er Ultra HD. Som I kan se her. Den usynlige fjende. Og der står også usynlige fjende Ultra HD. Jeg er ikke så vild med det her. Sådan. Og her ser den normale Blu-ray version ud. Og her har vi Klonkrigen. Angrebet på Klonkrigen, eller Klonernes angreb hedder den på dansk. Engelsk hedder det Attack of the Clones. Og jeg tror jeg vil tage en enkelt vis op, fordi der er lidt forskel med Ultra HD og normalt Blu-ray jeg spiller. Eller diske. Det er Yoda, der er ved at kaste lyn tilbage på Count Dooku, hvis jeg kan huske filmen. Og jeg har givet næsten, jeg har givet faktisk 2.000 for det her. Det var rigtig dyrt. Og så normalt Blu-ray. Her har vi klonerne, der gør sig klar til angreb. Næsten i slutningen af filmen. Og hvis man har set det, set den færdig, så skal man i gang med Clone Wars. Men Clone Wars er faktisk ikke i kronologisk rækkefølge. Det kan være, at jeg laver en lille videoanmeldelse om det en gang. Ligesom jeg gør med Marvel Cinematic Universe. Men det ser rigtig godt ud, artworket. Der står her, Clone Army Assault. Lavet af Ryan Church. Eller Church. Og her har vi Revenge of the Sith.
Sidstfyrsternes hævn hedder det på dansk. Og det er Duel of the Jedi, med, som har lavet den her fine artwork af Erik Thiemensen. Se, det ser rigtig godt ud. Og her har vi Anakin Skywalker, der allerede er blevet ond med hans gule øjne. Hvor han er ved at ville slå alle de onde separatist ned. Og her har vi så Obi-Wan og Anakin Skywalker en af de sidste dage sammen. Hvor Obi-Wan han vil fortælle Anakin, at han skal forrede Chancellor'en, Palpatine. Og det går Anakin ikke med til. Han skal spionere Palpatine. Så kommer vi til et nyt håb. Star Wars et nyt håb. Og her har vi Millennium Falcon, som tegneren har Ralph McQuarrie. Han er en god tegner. Og her har vi, det ser rigtig godt ud. Obi-Wan Kenobi imod Darth Vader. Eller Ben Kenobi. Og her har vi Leia og R2-D2, hvor Leia er ved at putte data af dødstjernen ind til den, inden hun bliver overfaldet og taget til fange. Så har vi The Empire Strikes Back. Imperiet slår tilbage selvfølgelig. Og det her, det er Cloud City i Bespin. Rigtig, rigtig godt. Og der tegneren er også Ralph McQuarrie. Og her har vi AT-AT Walker, som er i Hoth, hvor de angriber Rebellion. Frihedskæmperne. Og her har vi C-3PO og R2-D2, Luke Skywalker og Leia Organa. Og her er en af de sidste scener i filmen, som er rigtig, rigtig godt. Det er en af mine bedste Star Wars film. Og meget mørk i filmen. Så har vi Return of the Jedi. Jedi-ridderen vender tilbage. Og her har vi Darth Vader og nogle af de der som undersåtter i hvert fald. Og her ankommer Darth Vader, og tegneren, det er også Ralph McQuarrie. Og her har vi i hvert fald Han Solo, som er fanget af Ewoks, hvor de faktisk var på vej til Yavin 4. Og det går ikke som planen, men de får hjælp, selvfølgelig. Så har vi Broly-disken med C-3PO og R2-D2, hvor de går hen mod Jabba's Palace. Hvor de vil bringe Han Solo tilbage fra Copper Knight. Hvor han har fryset ned. Men det lykkes ikke helt for dem. Så har vi The Force Awakens. Og jeg tror ikke, den har en dansk titel, men her ser vi også med Millennium Falcon tilbage, slidt og rusten og stået der i mange år cirka, og klar til at blive
genoplivet igen af Ray og Poe og dem. Og Han Solo og Chewbacca igen. Og her har vi BB-8. Står og kigger lidt. Lidt mystisk kigger han. Eller den hedder den. Og så har vi en X-Wing fighter klar til at gøre kamp. Som ser også rigtig, rigtig godt ud. Som styres af Poe. Poe Dameron. Og her har vi The Last Jedi. Nok ikke min yndlingsfavorit af filmen. Jeg vil nok sige, at de begynder at fucke op filmen herfra. Men okay. Her har vi Rey. Er klar til Jedi training med Luke Skywalker. Og her har vi Kylo Ren. Gør klar til sin army til angreb. Og få ramt på de der rebellion. Og jeg glemmer vist også at sige, at her ser vi også Luke Skywalker stå i gør sig klar til at descende op mod himlen, hvor man ser de to sole, ligesom man gør i The New Hope. Det var egentlig en rørende scene, men en scene, der godt kunne have været unødvendigt, måske kunne godt bruges først i den sidste film. Og så har vi The Rise of Skywalker, hvor vi har Rey og vi har Kylo slås mod hinanden. Det sker noget rigtig fedt. Jeg synes, den er faktisk okay, faktisk. Jeg gav faktisk en 6. Anmeldelse, fordi jeg synes, den var ikke så god, og jeg fik ikke så meget med. Men nu hvor jeg kan sidde stille og roligt og se den igen, så tror jeg, jeg vil give den lidt bedre karakter. Fordi at jeg synes, der manglede lidt materiale fra de gamle film, for jeg synes, det er den sidste i alle filmene. Og der manglede der lidt muligt fra, lidt, hvis man så de gamle skuespillere. Det kunne være så fedt, men der var kun stemmer fra, men det er også okay. Her har vi Kylo Ren, ved at skal op og kæmpe mod Rey. Og der kommer også en gæst med i filmen, hvis I ikke har set den. Ingen spoiler. Som faktisk får ham til at blive komme til at tænke på noget, der ændrer ham lidt. Om det er godt eller ondt, det må I selv finde ud af. Så har vi Rey, som er, hvis jeg husker rigtigt, det der, hvor de kører på de der bikes, og så kan de flyve nu og sådan ting, og ja, der sker mange ting, og hvis man ser den seneste trailer, kan man se, at hun faktisk kan lave stød ud af hendes hænder. Hun kan lave strøm. Og det er kun onden, der kan det. Så ja. Så har vi bonusmateriale. Og her har vi Daniel og C-3PO, altså C-3PO og R2-D2. Skuespilleren hedder Daniel, og ham, der spiller dværgen inde i den, han hedder... Det har jeg glemt. Nå, det har jeg lige glemt. Men bonusmaterialer er der tonsvis af. Og her er der bonusmateriale for Den Usynlige Fjende. Med Starfighter. Jedi Starfighter. Naboo Starfighter. Så det er bonusmateriale fra den film. Og så er der bonusmateriale for Klonernes Angreb. Nu kan vi se, at de er i gang med at gøre klar til monster i sådan nogle små scale.
kan du også se, at her er det fra Revenge of the Sith, hvor de tager nogle klip og øver sig lidt på det. Og lidt af New Hope. Den anden var fra episode 1, den anden er faktisk fra episode 2. Så der er lidt sådan bag scenen her billeder. Episode 3, hvor de står og forklarer, hvad de skal, og hvordan de skal holde deres svær og sådan noget. Ting. Og her har vi så A New Hope, hvor de står ud for ørken og kigger ud. Og den her, det er i hvert fald fra sidst fyrsten af søvn. Hvor man ser enten Anakin eller Obi-Wan's Jedi Starfighter. Jeg tror, det er Anakin's gule Starfighter. Og her får det nyt håb. Og man ser George Lucas lige forklare, hvordan tingene skal gøres. Og hvordan han skal sige og sådan ting. Så har vi fra Imperiet vender tilbage. Og de har sådan en miniature scale af AT-AT. Jeg kan ikke huske, om det er AT-ST eller AT-AT. Jeg tror, det er AT-AT. Eller i hvert fald de der walker. Og så er det dødstjerne her med George Lucas. Som han forklarer, at, ja, at sådan, hvordan det skal se ud, og om det er okay, og om det er sådan, den virkelig skal se ud. Jeg så engang Mestermaterial, de havde cirka 4-5 forskellige dødstjerner. Den ene var firkantet, den anden var trekantet, og to af dem var vist runde eller sådan noget. Og så, altså det var før Empire Strikes Back, tror jeg der var, hvordan det skulle se ud. Men så valgte de, at det skulle være rundt og have sådan et slags øje. Og her har vi fra Empire Strikes Back, hvor man kan faktisk se, at de filmer for så det lille miniscale, lille sæt, de bruger. Og så hvor tingene ser større ud. Og så har vi fra Return of the Jedi, Jedi-ridderen vender tilbage, bonusmateriale, hvor man ser, at han tegner baggrunden. Hvor de ikke er der, men de tegner baggrunden, hvor det ligner, det er langt væk og sådan noget. Det er smart. Og så har vi The Force Awakens bonusmateriale og The Last Jedi ekstra materiale. Her har vi Han Solo, Harrison Ford og J.J. Abraham snakker, hvordan de skal udføres, og hvordan han skal sige det, og hvordan han skal direktøre skuespillerne. Og så har vi C-3PO og ham skuespilleren, jeg kan huske lige nu. Ikke fordi jeg ikke er så vild med ham, han gør det okay. Men I må lige skrive i kommentaren, hvad I synes, eller hvad I synes, om jeg gør det godt med det her review. Om jeg skulle lave flere DVD-reviewer og sådan noget. Så kommer vi til Rise of Skywalker. Det er faktisk den sidste disk. Hvor J.J. Abrahamsen er direktør. Filmen igen med Chewbacca. Forklarer, hvordan han skal sige det. Uheldigvis er Chewbacca ikke den samme skuespiller, ham, fordi han døde vist, inden han, så der er en anden, der spiller ham. Jeg kan ikke lige huske, om han nåede faktisk at være med i Rise of Skywalker, ham der altid plejer at være med i Chewbacca. Det er også uheldigt, fordi der mistede vi faktisk også Carrie Fisher. Så. Og så, hvis man kan se det, så er det sort med stjerner i baggrunden. Så er der vist ikke mere, nej. Så.
Jeg vil sige tak, fordi I så den her film-review-agtige, en unboxing-review. Og den har kostet rigtig, rigtig mange penge. Så jeg anbefaler kun at gøre det, hvis man er stor Star Wars-fan. Filmen indeholder ikke de andre film af Han Solo og Rogue One. Og det indeholder heller ikke Clone Wars. Så som I kan se, så indeholder det kun selvfølgelig kun det Skywalker saga. Og glæd jer, for jeg elsker Lego. Der kommer snart en Lego spil med det Skywalker saga, hvor det cover alle filmene. Og måske også de andre film med Han Solo og Rogue One og måske Clone Wars'ne. Måske. Så tak fordi I så det. Jeg håber I liker og jeg håber I abonnerer og hvad I nu har lyst til, og håber I synes, jeg gjorde det rigtig godt. Skriv i kommentaren, og så meget andet. Skriv, hvad næste film, jeg skulle review her, så må jeg ikke være sådan nogle collectioner, for det har jeg sgu ikke altid råd til. Så. Men tak fordi I så med. Fortsæt en god dag, og god aften, hvornår I egentlig ser den. Hej.